gang. Tiden 73,62, og dermed er vi sikret en omspringning på tid. Han er 27 år, denne hollænder. Hesten 12 år. Nummer 19 i World Cup-finalen i Vestberlin, og de skulle have deltaget i de olympiske lege i Los Angeles sidste år, men hesten blev skadet under træningen, så ekvipagen måtte udgå. Han er rideskolelærer og europamesterskabsbronzevinder for hold i 1981. Og han er elev af Henk Norren, som er interessant i danske forhold, fordi han træner de bedste danske springryttere. Har klaret sig godt i år i flere internationale konkurrencer. En lidt stor, tung hest virker det, men den springer let. Egentlig underligt, at den er så kraftig og stor, fordi den har en fuldblød til far. I African Drum hedder den, hollænder. To forhindringer igen. De lyde, vi hører, det er faktisk hesten. Lidt tunge værk.